har vi snakket om et enkelt substrat, der binder enzymet og så bliver omdannet til produkt. Men der er faktisk rigtig mange enzymer, som arbejder med to substrater. Så her vil vi kigge på, hvordan reaktionshastighedsudtrykkene ser ud for sådan et scenarie. Så altså, naivt set kunne man jo bare tilføje et ekstra substrat her, og så skrive kinetikken sådan her. Og hvis man gjorde det, vil man få følgende udtryk, som jo ligner meget det, vi har set før. Men for at det skal ske, at A og B binder samtidig, ikke, så skal enzymet kollidere med A og B samtidig, og det er ret usandsynligt. Så hvis de ikke binder samtidig, så må en af dem jo binde først. Og der er to generelle scenarier. Den ene er, hvor et substrat binder bedre til enzymet end det andet substrat. Så for eksempel i det her tilfælde A binder bedre. Så A binder først, og så binder B, og så bliver det her AB-kompleks omdannet til produkt. Og hvis man en anden mulighed er, at de binder lige godt, og så er det jo sådan set tilfældigt, så kan begge ting ske. A kan binde først, og så binder B, og B binder først, og så binder A bagefter. Og det er jo så sådan en kinetik her. Og det viser sig så, at hvis man udleder udtrykket fra reaktionshastigheden, så får man den samme form. Så man får nogle nye udtryk her i nævneren. Og de individuelle, altså udtrykkene for de her konstanter, vil selvfølgelig være forskellige fra de her to, men selve formen er den samme. Så skal jeg også lige bemærke, at for at den her kinetik giver det her reaktionshastighed, så skal man antage, at de her bindinger er i ligevægt med hinanden. Det behøver man ikke at gøre op her, heroppe eller heller ikke hernede. Men det bliver man nødt til at gøre her for at få et simpelt udtryk. Og så er der lidt en variation af den her såkaldt ordered binding, hvor A binder først, men når det så er bundet, så bliver det omdannet til et nyt intermediat. Og det er et intermediat, som ofte er bundet kovalent til enzymet, men det behøver det sådan set ikke at være. Og efter den omdannelse, så binder B, og så bliver det der CB-kompleks så lavet om til produktet. Og hvis man udleder den kinetik, så får man det her udtryk, som ligner det her udtryk meget, men mangler den her konstant, som ikke er ganget med nogen af koncentrationerne. Så vi har det, der hedder ordered binding, altså hvor en binder først, random order, hvor både A og B kan binde først, og så har vi det der ping-pong-mekanismen, som ligner ordered binding lidt, men vi har det her ekstra led i reaktionen. Så hvordan får man så fat i de her konstanter? Der er jo flere konstanter, så man skal nok lave flere eksperimenter for at få deres værdier. Så en måde er at gøre en af koncentrationerne meget, meget større end den anden. Så for eksempel i det her tilfælde, så hvis vi siger, at koncentrationen af B er meget, meget større end A, så i den her sum, så vil de her termer være langt mindre end de her termer, som er ganget med et stort tal. Så de går væk, og så får vi så et følgende udtryk for reaktionshastigheden, hvor der er B her alle steder, så vi kan trække B ud, og det går ud med hinanden, og så får vi et mere almindeligt Michaelis-Menten udtryk, og hvor vi så kan måle Vmax og Michaelis-Menten, den ene af Michaelis-Menten-konstanterne, ved for eksempel et Line-Weaver-Bergplot. Så det er en måde. En anden måde, det er at holde en af substratkoncentrationerne konstant. Så for eksempel her har jeg valgt A. Så hvis A er konstant her, A-koncentrationen er konstant, så kan jeg ligesom holde den sammen med den anden konstant, for eksempel her Vmax. Det her vil også være en konstant. Og her kan jeg så ligesom isolere det, der er konstant, og det, der kan varieres ved at trække ud her, ved at trække B ud her, og så får jeg den her konstant.
Hvis man så dividerer med den her nye konstant, så får man det her udtryk, så du får et nyt apparent eller tilsyneladende Vmax og Km, som så består henholdsvis af det her, den her brøk og den her brøk. Og igen, så har du et Michaelis-Menten udtryk, hvor du så kan finde de her tilsyneladende konstanter ved et Lineweaver-Burk-plot. Det viser sig, at hvis du laver den tilsvarende udledning for pingpongmekanismen, så får du så mangler det her term. Så hvis det her term går væk, så har du A både for oven og for neden i dit udtryk for V over K. Og det betyder så, at A går væk, og det betyder, at V max over Km er uafhængig af koncentrationen af A. Og i og med, at Km over V max er hældningen i Lineweaver-Burk-plot, så vil du så få dens linjer med den samme hældning for forskellige konstante værdier af A, hvis enzymet følger pingpongmekanismen, hvorimod hvis den ikke følger pingpongmekanismen, så vil du få forskellige hældninger, fordi K over V max vil afhænge af koncentrationen af A. Så det er også en måde at ligesom finde frem til, hvilken af de to mekanismer, generelle mekanismer, enzymet bruger. Okay, så her er et spørgsmål til dig. Så hvad er udtrykket for den tilsyneladende eller apparent KM for pingpongmekanismen? Så stop videoen, tænk lidt over det, og når du har det rigtige svar, så tryk play. Klar? Det er så B. Ikke? Så vi har følgende udtryk her, hvis du har pingpongmekanismen. Den kan du så skrive om sådan her, så vi samler eller adskiller konstanterne, det der er konstant, og det og den substratkoncentration, vi varierer, og det betyder så, at du får, når du dividerer for oven og for neden med det her udtryk, så får du følgende udtryk for Km.